Mitose er også kaldet almindelig celledeling. Det er en ukønnet formering af cellerne. Celledelingen sker i 4 faser. Første fase er interfasen, hvilket er den periode i en celles livscyklus, der strækker sig fra afslutningen af en celledeling og frem til en eventuel ny celledelingsbegyndelse. Anden fase er profasen. Dette er den tidlige fase i celledelingen, hvor kromosomerne bliver synlige i et mikroskop. Kromosomerne begynder herefter at tilpasse sig langs cellens ekvator. Tredje fase er metafasen. Det stadium i celledelingen, hvor kromosomerne er placeret i et plan midt imellem tindtrådsapparatets 2 poler. Fjerde og sidste fase er telofasen. Dette er det sidste stadium i mitosisk celledeling, hvor de 2 nye og en celler adskilles som selvstændige celler. Celledeling er, når 2 celler deler sig, og der herefter bliver dannet 2 nye celler, der ligner hinanden ligesom den oprindelige. Når en celle deler sig, kopierer den nogle kromosomer. Kromosomer er kort sagt noget DNA, der er i cellekernen. For at den kan gøre det, har den brug for energi og de rette materialer. Det er særligt fedt og proteiner, den skal bruge. Der findes 2 forskellige slags celledelinger, mitose og meiose. Mitose er, når en celle bliver til 2 celler, der er ens. Dette sker overalt i kroppen. Dette er mitosen, der er med til at udvikle vores muskler, så de kan blive større og stærkere. Derudover hjælper det også vores hud til at gendannes. F.eks. hvis vi har skåret os eller fået en hudafskrabning. For at cellen kan dele sig i 2 enceller, skal den lave kopier af den originale celle. Det første cellen kopierer fra den originale celle er dets materiale, hvilket er noget DNA, der består af lange tråde. Efter det laver cellen kopier af organeller, hvilket er nogle små gener. Når alt dette er gjort, så sker der en ændring inde i cellen. Nu kommer kernens membran også til spil, hvilket er en hinde, der holder bakterierne væk, når cellen opløses. Herefter bliver de 2 ensprosoners arvemateriale trukket ud til siderne af cellens mange små tråde, så den nærmest bliver til 2. Efterfølgende bliver der dannet en masse små kernemembraner rundt om de 2 protoners arvemateriale, og det sidste, der sker, er, at resten af organellerne fordeler sig i hver sin ende af cellen. Cytoplasmaet består af hele cellens indhold på nær kernen, og sådan bliver de 2 celler dannet. Centriolerne er kun aktive, når cellen skal til at dele sig. De 2 centrioler fordobler sig, og de 2 par vandrer til hver sin pol. Ud fra centriolerne dannes de tendtråde, hvilket er proteintråde, der er ansvarlige for, at kromosomerne adskilles under celledelingen. Centrioler trækker kromosomerne fra hinanden og ind i hver sin nye celle. Det er derfor, vi har 2 celler, der er kinetisk identiske.